Ved I, hvad dag det er i dag? Det er den første dag i skolernes sommerferie. Og det burde egentlig ikke betyde noget for mig, for jeg går ikke i skole længere. Det er faktisk første år for mig uden sommerferie. Uden en dejlig, lang sommerferie. Men jeg har alligevel valgt at fejre sommerferien på en måde. Og det er ved, at jeg vil forsøge så vidt muligt at lægge en video op hver dag i sommerferien. Så i hele den periode, der kommer jeg til at lægge video op hver dag. Og jeg ved ikke, hvor meget det sådan kommer til at betyde for sommerferien. Fordi jeg er også lidt i tvivl om, hvor mange der egentlig følger med her, som der har sommerferie. Men jeg har tænkt, at det kunne være dejligt at fejre, at der er nogen, der har sommerferie. Nu hvor det er første gang, at jeg ikke selv har det. Så jeg håber, at det giver mening. Men i hvert fald, så bliver der en masse nørdede ting herinde, som gamle danske film, det er en af mine yndlingsting. Og der begynder vi allerede i morgen med at se en gammel dansk film, hvor jeg sådan går lidt mere dybt med den. Og det er en film, der hedder Hotel Paradis fra 1931. Og så kommer der jo nogle vlogs i løbet af sommeren, og der kommer også nogle videoer, der bliver kaldet historietime, hvor vi går lidt mere i dybden med nogle gamle danske konger. Så kommer der selvfølgelig også boganmeldelser, tv-serieanmeldelser og andre sjove ting. Jeg ved ikke, hvor mange det interesserer folk, hvor meget det interesserer forskellige mennesker det her, men det er de ting, der interesserer mig, og jeg håber, at der er nogen, der har lyst til at se med på nogle af de her ting, og at at jeg ser jer i løbet af sommeren. I er meget velkommen til at kommentere på videoerne, sådan at jeg ved, hvad I godt kan lide at se, og hvad jeg sådan skal lægge mere arbejde i. Men nu vil jeg simpelthen hoppe tilbage til arbejdet med at få klargjort nogle videoer til jer, sådan at jeg ikke har det at tænke på de dage, jeg arbejder. Så jeg håber, jeg ser jer i løbet af sommeren. Og så håber jeg bare, at I alle sammen har en rigtig dejlig sommerferie, når I kommer dertil. Hej hej.